Hej, mit navn er Mike Bankop. Jeg er læge på Vævstypelaboratoriet på Rigshospitalet, og så er jeg også tilknyttet som forsker på det, der hedder CITGO på OUH. Og i den video her, der vil jeg holde et oplæg om genterapi. Det var et oplæg, jeg holdt for et par uger siden til en gruppe af læger, som er ved at specialisere sig i at blive klinisk immunologer. Og der var jeg blevet bedt om at komme og holde et oplæg om genterapi, og hvordan den behandlingsmåde især er blevet brugt over for patienter med svære immundefekter. Men fordi at genterapi har sådan en generel interesse, så tænkte jeg, at jeg ville prøve at optage den og lægge den ud, så alle andre også kunne se den, hvis de havde lyst. Jeg blev til at advare jer om, at den er meget teknisk, og den kommer nok til at være en time lang, sådan cirka. Så det er en lang video om genterapi, men hvis du er interesseret, så lyt med. Det første billede, der er på sliden her, det er sådan et, man typisk finder, hvis man googler efter genterapi, og det viser altid sådan en streng DNA, hvor der så er en lille pincette, der lige kan plukke et basepar ud. Og det er ikke sådan, det historisk har foregået, det er ikke sådan, man laver genterapi. Men med mange af de nye og spændende metoder, der er ved at komme frem, så bliver vi faktisk bedre og bedre til at lave meget, meget præcise ændringer i genomet. Så i den her video her, der vil jeg ligesom prøve at runde lidt af med at snakke om nogle af de nye metoder, som der også er ved at boble frem nu her. Så det første spørgsmål, man kan stille sig selv, det er selvfølgelig, jamen, hvad er genterapi overhovedet? Sådan meget overordnet set, og i de der slides, der vil jeg bare gerne prøve lige at kaste nogle ord op, og så vi har nogle kasser, vi kan putte vores forståelse ned i. Jamen til genterapi, jamen det involverer ofte, at man bruger et stykke DNA eller et stykke RNA til at prøve at behandle sygdomme med. Det siger måske sig selv. Og de måder, som man har prøvet at behandle sygdomme med, det har typisk været ved, at man prøvede at substituere et defekt genprodukt, altså hvis man erstattede det. Det kunne også være, at man prøvede at nedbryde et genprodukt, som lavede proteiner, der gav sygdom, eller som man også kan gøre, at man simpelthen tilføjede en ny funktion til kroppen, eller en ny funktion til en bestemt slags celler, sådan at de kunne gøre noget nyt, for eksempel at bekæmpe kræft. Og det er faktisk det sidste, det er noget af det, jeg arbejder med. For at gøre det, jamen, så har man brug for det, man kalder en vektor. Og en vektor, det er sådan set et eller andet produkt, som gør, at ens stykke nukleotid kan komme ind i kroppens celler. Historisk set, der har man typisk brugt forskellige partikler, der er baseret på, hvordan naturen gør det, når vi bliver inficeret med viruser. Og det vil sige, at man har taget forskellige viruser, og så har man lavet dem om til at kunne levere ens genterapi i stedet for. En anden måde at anskue genterapi på, det er også ligesom, hvordan den rent faktisk bliver udført, eller hvordan den foregår. Og der er ligesom, og det er det, der er vist på billedet her, der er ligesom to overordnede måder, man kan snakke om det på. Den ene måde at udføre genterapi på, det er, at man gør det i kroppen, in vivo, hvor man for eksempel tager ens vektor og sprøjter ind i patienten, og således håber, at vektoren den rammer de rigtige celler, eller det rigtige organ, og der ligesom udfører sin funktion og omprogrammerer de celler, der måtte være i det miljø. En anden måde, som også bliver brugt, det er, at man høster den celle, man gerne vil genmanipulere fra patienten. Det kan for eksempel være patientens T-celler, eller det kan være patientens knoglemarv. Dem tager man så ud, og så gror man dem i sterile omgivelser, og tilføjer så ens vektor, laver noget kvalitetskontrol af det produkt, man har, inden man så fører det tilbage ind i patienten igen. Så det er altså nogle forskellige begreber, som er rare at have med her up front. Det er ligesom, jamen, der er noget, der hedder en vektor, og der er forskellige måder, vi ligesom udfører genterapi på, enten in vivo eller ex vivo. Så genterapi, det er hovedsageligt blevet brugt over for den sygdomsgruppe, som vi kalder primære immundefekter. Og det er nogle svære immundefekter, som er medfødte, og som er farlige i den forstand, at patienterne, børnene,
at de har ikke et funktionelt immunsystem, og derfor så bliver de ofte meget hurtigt, meget alvorligt eller dødeligt syge, simpelthen når de ligesom møder patogener ude i omverdenen. Og der er på billedet her, der er ligesom tegnet en række forskellige. Det der er forsøgt at tegne her, det er ligesom det hæmatopoietiske system med nogle stamceller, der ligger og producerer alle de andre forskellige celler, som udgør vores immunsystem. Og så i sort, så er der ligesom sat forskellige sygdomme ind, der rammer på forskellige tidspunkter. Og det, som jeg især vil snakke om i dag i den her video her, det er det, der hedder SCID. Det står for Severe Combined Immunodeficiency, som er en alvorlig form for immundefekt, hvor man ikke danner ens leukocytter, altså hvide blodceller, i samme grad, eller eventuelt bare i en defekt version, således at de ikke kan bekæmpe viruser og bakterier for eksempel. Og de findes i to former, som lige er værd at nævne her. Der er det, der hedder ADA-skid. Det står for adenosin deaminase skid. Og adenosin deaminase, det er et enzym, som hvis man ikke har det, jamen, så får man ligesom en ophobning af purinstoffer, som så gør, at især lymfocytterne, de kan ikke overleve i blodet og i kroppen, og det så får man så immundefekten på baggrund af det. Og en anden form for skid, det er det, der hedder X-bunden skid, eller skid X1. Der sidder der en vækstfaktor eller en receptor, der er vigtig for, at lymfocytterne kan overleve, der hedder IL-2-receptoren, og den består af flere subdele. Der er gamma-kæden, den er ofte muteret i de her patienter, således at T-cellerne ikke får de vækstsignaler, som de skal bruge. Og på den måde, så mangler man altså typisk T og også det, der hedder NK-celler. Der findes også nogle andre svære immundefekter, for eksempel CGD eller VAS-defekter, som også er monogenetiske, og som man faktisk også godt kunne behandle med lentivirus, og det har man faktisk også prøvet. Men i den her video her, der er det hovedsageligt skid, jeg vil snakke om, fordi det er det, vi har mest erfaring med. En af grundene til, at der har været fokus på genterapi og de her primære immundefekter, det er, at vi kender ligesom til det genetiske ophav til de her sygdomme her. De er monogenetiske, det vil sige, de skyldes en eller anden variant i et gen, som vi helt præcist ved, hvor sidder, og som har den her svære sygdomselement med sig, som fører det her svære sygdomselement med sig. Og fordi de her patienter har haft de her meget alvorlige sygdomme, jamen, så har de også været så har det også været nogen, man har prøvet at behandle med en helt almindelig knoglemarvstransplantation. Altså hvor man får en allogen knoglemarv fra en donor, for på den måde ligesom at kunne erstatte hele det her defekte system her. Problemet med det er, at det er ofte så kan du ikke finde en god donor, de skal være matchet. Altså det vil sige, vævstyperne skal matche mellem patienten og donoren, og det er ikke sikkert, at vi kan finde det. Og så ved man også, at de autologe transplantationer, de giver færre bivirkninger langsigtet. Så her er ideen altså, at man ved at tage patientens egen knoglemarv ud, høsten, så kan man behandle den ex vivo, og så erstatte det defekte genprodukt, som patienten er født med, og så på den måde og så efterfølgende give den tilbage til patienten igen, så de bliver raske. Og for nogen er genterapi desværre ligesom den eneste mulighed for at prøve at blive kureret for den sygdom her. Så jeg vil bare lige nævne, at i Danmark, der har vi jo et screeningsprogram, de her hælprøver, og for ikke særlig mange år siden, jamen der begyndte vi faktisk også at screene for svære immundefekter og for skid. Det gjorde vi tilbage i 2020, hvis jeg husker rigtigt. Og det man gør, det er, at man undersøger patientens T-celler for at se, om de har spor af det, der hedder TREX. Det gør man med sådan en qPCR-baseret metode. TREX, det er et biprodukt, der opstår, når T-cellerne kombinerer deres T-cellereceptorer i thymus. Og når de så kommer ud fra thymus, jamen så skal man gerne kunne måle, at de er der.
Det er således, at hvis du har nogle af de her former for immundefekter, jamen, så vil du typisk ikke have særlig mange T-celler, der kommer ud, og så vil du også have et lavt trikantal. Og hvis du har det, jamen, så vil du så blive fanget i det her screening her. Og der er faktisk forskerne, der har puttet en masse krudt og energi i at sætte hele det her gigantiske screeningsapparat op. De har faktisk udgivet en masse artikler om det arbejde, de har lavet. Det er rigtig flot arbejde, og der er en fra 8 måneder eller et år efter, at man indførte det her screeningsprogram, at der udgav de sådan en statusartikel, og der nævnte de så, at de har fundet en patient med lav TRK, og som så efterfølgende viste sig at have en svær form for immundefekt. Så det vil sige, det vi snakker om her, det er jo meget, meget sjældne sygdomme, men fordi vi screener for det, så betyder det sådan set også, at vi ikke behøver at vente til, at de bliver alvorligt syge med en eller anden svær infektion, men at vi kan fange dem up front, og man så kan i gang sætte behandling, som for eksempel kunne være sådan genterapeutisk behandling. Okay, vi har fået nogle begreber og nogle kasser på plads. Så resten af oplægget, der vil jeg tale om følgende ting. Jeg vil godt tænke mig at snakke lidt om den historik, der ligger bag genterapi, og hvorfor det overhovedet er blevet indført, og hvorfor man har tænkt, det var en god idé. Så vil jeg snakke lidt om de virale vektorer, som man har brugt til at udføre genterapi med historisk, og som man stadig bruger i dag. Og så vil jeg snakke lidt om skid og genterapi. Så vil jeg også tale en smule om de her nye genterapeutiske modaliteter, som er på vej ud på markedet nu og på vej ind i sundhedsvæsenet. Men også, hvorfor nogle udfordringer, der kommer med dem. Og endelig, hvordan vi som sundhedsvæsen, især i sådan et offentligt betalt sundhedsvæsen, som vi har i Danmark, hvad vores rolle egentlig er for at bruge de her terapier her, og hvordan vi bruger dem på en fornuftig måde. Og så selvfølgelig også, hvordan vi som i det speciale, jeg har, nemlig klinisk immunologi, hvordan vi ligesom kan bidrage til det. Så når man læser om genterapi, jamen så peger rigtig mange på, at ideen sådan rigtig materialiserede sig selv tilbage med det her paper fra 1972 af Theodore Friedman og Richard Roblin. Og de skrev et paper i den journal, der hedder Science, som faktisk er rigtig, rigtig fint, hvor de lagde argumenterne ud for, hvorfor det kunne være smart at udføre genterapi i mennesker, men også hvordan man kunne gøre det på en sikker måde. Deres hovedidé, det var, at man kunne måske kurere forskellige monogenetiske sygdomme ved at manipulere med kroppens egne celler. Og grunden til, at de foreslog det på det her tidspunkt, tror jeg, var, at man op gennem 50'erne og 60'erne, jamen der havde man arbejdet rigtig meget med for eksempel bakteriofager og vira, der havde vist, at man faktisk kunne overføre DNA mellem organismer. Og det store spørgsmål var derfor, om man også kunne forestille sig, at menneskets celler ligesom kunne modtage fremmed DNA, og på den måde blive brugt for eksempel som en produktionsmaskine, der kunne producere et enzym, der manglede i kroppen. Og det som den her tegning, som er fra deres artikel, jamen der viser de 2 måder, som man ligesom kunne overføre DNA på. Den ene, det var, at man bare tilsatte et stykke råt DNA, og så på en eller anden måde håbede, at det ville blive optaget af kroppens celler, måske integreret i genomet, og så vil det begynde at producere nye proteiner. Men det, som de egentlig mest talte om, det var sådan set, om man kunne bruge en eller anden form for virus til at overføre det stykke DNA, man var interesseret med. Fordi man altså vidste, at virus havde den her, eller vira havde i nogle tilfælde den her egenskab med, at de kunne overføre genetisk information ind i de celler, som de smittede. Så det var ligesom deres hovedidé, og det outliner de så i artiklen her. Og det, som de konkluderer, det er sådan set, at ja, det kan godt være, at det er en god idé. Vi tror, at det her det er en måde, man kunne gøre det på. Men noget, de også skriver, og det synes jeg sådan set er meget interessant, det er, at de synes ikke, at man skal begynde at gøre det her, inden vi ved mere om de sygdomme, som vi prøver at behandle. Er de reelt monogenetiske, eller er det bare fordi, vi ikke har forstået, hvordan de opstår? Og også, at vi forstår meget mere om de forskellige vektorer, som man kunne forestille sig at ville bruge, inden man går i gang med
at gøre det her. Og så selvfølgelig også, at man gør det på en sikker måde, hvor man har langtids follow-up på de patienter, man måtte tænke sig at behandle. Grunden til, at de skrev sådan her i 1972, det var, at der allerede på det tidspunkt faktisk var nogen, der havde lavet genterapi på en måde, eller i hvert fald forsøgt på det. Det var således, at tilbage i slut 60'erne, der var der nogle læger dels fra USA og dels fra Tyskland, som fandt på at tage det, der hedder CHOP papillomavirus, som er en virus, det er ikke en, der smitter mennesker, men den er i nordamerikanske kaniner. Og der giver den de her store udvækster her i ansigtet blandt andet, sammen med en masse andre sygdomme i de her dyr her. Og dem forskede man i. Og noget af det, man lagde mærke til, det var, at de assistenter og laboratorieteknikere, der arbejdede med den her virus her, at de faktisk havde lav arginin i blodet. Og derfor så troede man, at den her virus her på en eller anden måde påvirkede arginin. Og så fandt de på, at der sådan set var nogle, det er en meget sjælden sygdom, men der er sådan set nogle mennesker, der har noget, der hedder hyperarginemi, hvor at man mangler et enzym, således at man ophober arginin. Det giver forskellige neurologiske problemer og spasticitet, en alvorlig sygdom, som børn ligesom bliver påvirket af over deres barndom, og så til sidst har svært ved at overleve. Så egentlig en svær sygdom, som man gerne vil prøve at gøre noget ved. Og så var ideen ganske simpel, at man tog den her CHOP papillomavirus, og så sprøjtede ind i store mængder i børnene. Og det udgav de et paper om en del år senere, og som I kan se på titlen her, så blev den også kaldt Unsuccessful Trial of Gene Replacement i folk med aginase, altså det her enzym, som de mangler, deficiency. Og det som paperet viste, det var, at de behandlede tre patienter, der var i familie med hinanden, og så de her tal, de viser sådan set, hvor meget arginin der er i blodet på dem. Og ingen af de her, de her behandlede patienter, som har fået forskellige mængder virus, de har nogen som helst ændring i deres argininniveauer. Så behandlingen virkede simpelthen ikke. Og det der senere kom frem, det var også, at virus altså ikke havde den her egenskab med, at den kunne ændre arginin. Det var ikke noget, den påvirkede på nogen måde. Så det var lidt en virkelig dårlig case af første forsøg med genterapi. Den foregik også på et helt andet tidspunkt, tilbage i 60'erne. Så tanken er jo, at sådan noget her, det vil aldrig ske i dag. Eller ville det? Det kan vi prøve at komme tilbage til senere. Det var i hvert fald ikke et trial, der gav særlig meget tillid til, at det her var en god idé. Men den førte så til, at de to forskere, vi snakker før, faktisk satte en lang række regler frem, eller fremsatte en lang række forslag til, hvordan man ligesom kunne gøre det her på en sikker måde. Måske fordi, at de har hørt om den her trial her. Hvad skete der så siden dengang? Jamen, i forhold til de her svære immundefekter, som er det der hovedfokus i videoen her, jamen så er der ligesom en lang række forskellige ting, der konvergerede, der gjorde, at det har været muligt at udføre genterapi i dem. Og det første, som man som regel fremhæver, når man læser artikler om det her, jamen det er, at vi sådan set op gennem 50'erne og især 70'erne og 80'erne blev bedre og bedre til at udføre knoglemarvstransplantationer. Og det vil sige, man vidste også over for den her patientgruppe her, at knoglemarvstransplantation faktisk kunne være en potentielt kurativ behandlingsform over for dem. Og så lærte man noget i 90'erne, nemlig man lærte en masse om, hvordan man kunne mobilisere og konditionere patienterne til, at de kunne modtage deres egen knoglemarv, det vil sige den her autologe knoglemarvstransplantation, som altså gjorde, at man kunne få mange stamceller ud fra patienterne selv, og at man så kunne konditionere patienten, præbe patienten således, at de var modtagelige mod at få cellerne tilbage igen. Så det gjorde sådan set, at man kunne få produktet ud, og på den måde manipulere det ex vivo. Noget andet, der skete op gennem 80'erne, det var, at man fik en meget bedre forståelse for forskellige vira. Det kommer vi lidt tilbage til lidt senere, men de her virale vektorer her, som man forsker en frygtelig masse i, den grundforskning derfra, den gjorde sådan set, at man ved indgangen til 90'erne kunne begyndte forskerne i hvert fald at udføre forskellige trials.
Og der ligger en masse, jeg synes, illustrative eksempler i de trials, så dem har jeg faktisk tænkt mig at gennemgå sådan lidt i detaljer, når vi kommer lidt senere. Og endelig så førte det så til op gennem 90'erne, hvor man lærer de her ting omkring, hvordan man kan bruge virale vektorer, og hvordan man kan konditionere og høste stamceller fra den her patientgruppe her. Det gjorde så, at der op gennem 2000'erne blev udført en lang række kliniske trials med de her slags patienter, som så ligesom var dem, der gav eller giver os, hvad kan man sige, evidensgrundlaget for, at man kan udføre det i dag. Men det er værd at bemærke, at det her, det har i lang tid, og sådan set stadig er det, så er genterapi ligesom på grænsen til, hvad der er muligt for os, og hvad der er menneskeligt muligt. Så op gennem 60'erne og 70'erne, jamen der lærte man en frygtelig masse ting omkring, hvordan man egentlig kunne have viruser i kultur og behandle dem. Så man lærte, for det første så identificerede man en lang række forskellige viruser. Mange flere, end man egentlig troede, der var derude til at starte med. Og man lærte noget, der hedder pseudotopering, og det er et ord, som jeg har sat streg under her, fordi det er sådan set vigtigt. Det betyder, at man kan ændre specificiteten af viruspartiklen, således at den ikke bare har den evne til at inficere de celler, som normal virus vil gøre, men man faktisk ved at ændre på pseudotypen, at man kan ændre på, hvad det egentlig er for nogle celler, som ens viruspartikel binder til. Det kan vi komme lidt tilbage til. Så lærte man selvfølgelig en masse, men det her med at kunne sekventere RNA og DNA, at man også faktisk kunne in vivo transkribere det, altså lave det selv, var også noget, der ligesom blev opfundet på det her tidspunkt her. Man lærte at klone, så at sige. Man fandt ud af, at for at lave viruspartikler, så var der nogle cellelinjer, der var særligt gode, man ligesom kunne bruge til at opformere viruspartikler med. Og måden man gjorde det på, det var ved det, der hedder en transfektion, hvor man tilfører dele af virusen ind i cellerne, og så bliver viruspartikler sådan set dannet ind i det. Det kommer vi også tilbage til. Og endelig så lærte man en masse om, hvordan at man egentlig kunne på det produkt, der så kom ud af ens celler, som så bliver brugt som sådan viruspartikelproduktionsmetode, hvordan man kunne filtrere det og karakterisere det, så det havde en GMP-standard, der var høj nok kvalitet til, at det kunne bruges som et lægemiddelprodukt. Det er en masse sådan grundforskningselementer, som ligesom ligger kimen til, at man kan begynde at afprøve nogle af de her ting her. Og det tror jeg, det er vigtigt, at man husker, at al den grundforskning, jamen uden den, der havde man sådan set ikke rigtig haft mulighed for at kurere de patienter, som vi kan kurere i dag med noget af det her. Noget, som jeg skal nok forklare det her igen, eller komme tilbage på det, men noget af det, som ideen ligesom opstod i, jamen det var sådan set, at alle virus, det skal altid igennem et stykke RNA, lige meget hvornår det ligesom er i dets livscyklus, også selvom det er DNA virus, jamen så på et eller andet tidspunkt, så får du lavet et stykke RNA, og det spørgsmål, det var sådan set, om man kunne erstatte det og sætte et nyt gen ind i det. Det var ligesom det, der er hele tanken bag, at man kunne bruge de her virale elementer til på den måde at overføre et stykke DNA, sådan som Friedman og Roblin ligesom foreslog tilbage i 72. I 80'erne, der skete der så noget. Der var en ny virus, der fik alle folks opmærksomhed. Det startede egentlig med, at der var nogle case reports, der kom ud af USA. For eksempel den her fra 1981, der beskrev nogle yngre mænd, som havde nogle alvorlige former for svampeinfektioner i lungerne. Og nogle af dem udviklede senere hen også en sjælden form for kræftsygdom, der hedder Kaposi-sarkom. Og det var selvfølgelig den store pandemi i 80'erne, det var selvfølgelig HIV-virus og AIDS-pandemien, som virkelig tog fart der. Og det er selvfølgelig på en sidste baggrund, men mange af de ting, man lærte omkring HIV-virus dengang, det var sådan set nogle af de erfaringer, man kunne bruge til så senere hen og bruge virale vektorer til at udføre genterapi med. Så det er værd at vide en lille smule om, hvad HIV-virus, hvordan det opbygger og hvordan det fungerer, fordi at det er mange af de samme elementer, som man bruger i nogle af de virale vektorer, vi bruger i dag. Så her i bunden af siden, der har vi sådan en skematisk tegning af en HIV-viruspartikel. Og den består groft sagt af nogle overfladeproteiner.
nogle glykoproteiner, som er dem, der bestemmer viruspartiklens specificitet. Og så har den nogle 2 stykker RNA inde i viruspartiklen, som når cellen ligesom har viruspartiklen inficerer en celle, jamen, så bliver de frigivet. Så bliver de lavet om til et stykke cDNA af et protein, der hedder reverstranskriptase, som kommer med ind i, som er pakket med ind i viruspartiklen. Og et andet protein, der hedder integrase, der ligesom kan tage fat i nogle bestemte elementer af det her RNA og integrere dem. Og de griber fat i nogle regioner, der hedder LTR-regioner, eller Long Term Repeats, som ligesom er anker for dem, og som de kan tage fat i, og så sætte ind i det humane celles genom. Så det er sådan set alt mellem de her LTR-regioner, som der bliver integreret ind i værtscellens genom. Og når det så sker, jamen, så begynder de her virusens genomer blive udtrykt, og det mRNA, det har så et lille tag, der gør, at de bliver pakket ind i nye viruspartikler, som cellen så kan spytte ud, så den kan inficere andre celler. Lige præcis HIV-virus, den inficerer T-celler, og det kan T-cellerne ikke lide, at de går til grunde over tid, og det betyder så, at man er mere tilbøjelig til at få de her svære infektioner, som pneumoni og Kaposis-sarkom for eksempel. Og ret hurtigt så, da forskerne ligesom begyndte at undersøge den her sygdom her, jamen så gav de en mindelse om nogle kendte slags retroviruser, en familie af viruser, som man kendte fra andre dyr af, som også gav sådan en erhvervet immundefekt i de dyr, blandt andet nogle heste, som fik de her viruser her. Og man ved nu, at der er en lang række retrovirus derude, som inficerer forskellige dyrearter. Der er noget, der hedder Raus sarcomavirus, der er noget, der hedder Mouse Memory Tumor Virus, og der er en gamma-retrovirus, som hedder Maloney Murine Leukemia Virus, eller MLV. Og den er vigtig, fordi det er faktisk en af de virus, man har brugt som vektor i mange af de forsøg, vi kommer til at snakke om. Og endelig så er der lentiviruserne, hvor HIV er en af dem. Noget, der er værd at bemærke her, det er, at de her viruser her, de har fået navn efter de fenotyper, som man har kunne se i dyrene. Og det er nogle lidt trælse fenotyper, som der er beskrevet. Sarkoma, brysttumorvirus, eller lymfotropisk virus, eller murin leukemivirus. Og det er jo fordi, at hele den her familie af vira, at de integrerer sig ind i de genomer på de celler og de dyr, som de inficerer, og på den måde smadrer det genom, som der er der. Så det er altså noget, man lige skal have i baghovedet, at de her virus har som udgangspunkt kan godt føre med til en temmelig træls fenotype. Noget andet, der er værd at nævne, det er, at HIV-virusen har ligesom en bestemt tropisme. Og med tropisme mener jeg sådan set bare, at det er specifikt for bestemte de overflade glykoproteiner, som viruspartiklen udtrykker. Det gør, at viruspartiklen er specifikke for forskellige proteiner på overfladen af de celler, de inficerer. Så for eksempel HIV-virus, der er mange af dem, der er langt størstedelen har en tropisme, der gør, at de binder til den overfladereceptor, der hedder CCR5, som især bliver udtrykt på CD4 T-celler. Men der er sådan set også andre former for, eller grupper af HIV-virus, som gør, at de binder til nogle andre overfladeproteiner på cellerne. Okay, så ideen er sådan set, at vi nu tager hele det her stykke viral RNA, og så fjerner vi alt det, der er mellem de to LTR-regioner, og sætter det nye gen ind, som vi gerne vil erstatte. Så vedligeholder vi de her ankerregioner, de her LTR-regioner, som integrasen kan gribe fat i og integrere ind i vores genomer,
men vi fjerner alle de andre dele, der gør det her stykke cDNA patogent, og til at det kan lave viruspartikler. Så det er ligesom grundideen, at man kan bruge det system, som HIV-virus har udviklet, til at sætte andre slags gener ind med, i stedet for at bruge virusens egen genom. Og for at få udtrykt de andre dele, som der så er brug for at lave en viruspartikel, jamen så transfekterer man for eksempel en hexcellinje, som vi snakker om før, med forskellige plasmider, der udtrykker dem. Så man har ligesom man har et plasmid, der udtrykker det gen, man er interesseret i. I forhold til SCID, så kan det være, at man gerne vil erstatte det defekte IL-2 gamma-receptorgen, der er i stykker. Det kan også være, at man gerne vil erstatte ADA-enzymet, så man får en funktionel kopi af det. Men så det sætter man ind sammen med nogle LTR-regioner, og så bruger man så kaster man det sammen med nogle andre plasmider, som udtrykker for eksempel de overflade envelope glykoproteiner, som man er interesseret i. Og når de alle sammen kommer ind i den samme hækscelle, jamen så kan hækscellen lave viruspartiklen, og den laver så mRNA, som er det her transgen her i rød, som er det gen, vi er interesseret i, og det er det, der bliver pakket ind i viruspartiklen. Men viruspartiklen vil ikke, når den bliver integreret, så vil den ikke lave nye viruspartikler i den celle, den er kommet ind i. Og det vil sige, at den kan sådan set kun smitte en celle én gang. Og når man har gjort det, så holder den op med at virke. Som jeg sagde før, så kan man ændre tropismen af viruspartikler ved at sætte andre former for glykoproteiner ind. Og nu er det lidt småt her, men har ligesom vist nogle forskellige glykoproteiner fra andre vira af. Det kunne være spike for SARS-2 for eksempel, eller det som HIV bruger, som hedder GP160. Men i langt de fleste tilfælde, når man laver det her slags lentivirale systemer, jamen, så bruger man et glykoprotein for noget, der hedder vesicular stomatitis virus G, eller VSVG. Det er et overfladeprotein, som især binder til den receptor i mennesker, der hedder LDL-receptoren, som næsten alle celler udtrykker. Og det vil sige, at du får altså en tropisme, der er meget bredere, end hvis du bare har bruger HIV-virus' overflade protein til at lave din envelope med. Og på den måde kan man sådan set også lege rundt med det og lave forskellige slags pseudotyperinger, så man får viruspartikler, der kun kan inficere bestemte slags celler. Siden 80'erne, jamen der er man faktisk også begyndt at få øjnene op for en række andre viruser, som man kunne bruge som vektor. Og jeg vil bare lige nævne 3 af dem her. En vektor, som man også har arbejdet rigtig meget med, det er sådan en adenovirusvektor. Vi bliver smittet af adenovirus hele tiden. De er ikke farlige i sig selv. Og ideen med den her vektor her, det er sådan set, at du kan overføre meget, meget store genprodukter. Det kan bestemt være en fordel. Men fordi at vi bliver smittet med adenoviruser, og i øvrigt ikke oplever noget til det, jamen så betyder det sådan set, at kroppen har en eller anden grad af immunitet mod det allerede. Og det vil sige, at fordi at vektoren minder så meget om et adenoviruspartikel, jamen så vil kroppen begynde at angribe det, og så vil genterapien ikke virkelig så godt. Noget andet er også, at de kan være svære at producere. Det er ikke nogen, jeg selv har arbejdet med, så det ved jeg ikke så meget om, men det er det, man kan læse sig til i hvert fald. Så er der en vektor, som er kommet rigtig meget frem på det seneste. Det er sådan en adeno-associeret virusvektor. Det er en anden slags virus, som laver sådan en meget små partikler, men som typisk har en meget høj grad af tropisme, og det vil sige, at du teoretisk set kan målrette de her AAV'er, som man også kalder dem, mod helt specifikke organer, og det er sådan set rigtig, rigtig smart, fordi så kan du, hvis du nu gerne vil ramme leveren eller de bloddannende organer, så kan du måske finde adenovirus eller AAV'er, der er specifikke for dem, og på den måde ligesom målrette din terapi dertil.
De laver også, og det kan man betragte som sådan en sikkerhedsfeature, altså der bliver vektoren ikke integreret, det vil sige, at den ligger bare som sådan et cirkulært stykke DNA i de celler, de inficerer, hvor de så ligger og bliver udtrykt, men som efterhånden som cellen deler sig, jamen så vil det her plasmid blive fortyndet ud, og så vil der ikke blive dannet lige så meget af genproduktet mere. Så det vil sige, den bliver ikke integreret i vores genom, men ligger der bare. Og endelig så er der de her retroviruser, som var dem, jeg snakkede om før, som man laver på den måde, jeg også gennemgik før. Og dem kan du typisk udtrykke omkring 10.000 baser med. Det er sådan set rigtig meget. Jeg tror godt, de fleste gener kunne udtrykkes i det. I forhold til det arbejde, vi laver med CAR-T-terapi, der kunne vi rigtig godt tænke os at tilføje en masse nye funktioner, og der begynder det faktisk nogle gange at blive sådan lidt tight, hvad det hedder på, hvordan man bruger det. Det er en af de virale vektorer, man har mest erfaring med, og det er også derfor, at det er der, man kender bedst til bivirkningsprofilen og til de skadelige virkninger, som hvad det hedder, behandlingen også kan have, som jeg kommer til. Men en generel pointe, tror jeg, omkring alle de her ting, det er, at vi kan godt finde på en masse nye idéer og sådan noget, men vi bliver hele tiden overrasket over, hvordan de her ting fungerer, og derfor tror jeg, det er godt at have en vis grad for ydmyghed om, hvornår og hvordan man skal bruge de her terapier her. Fordi nogle af dem jo har, og det kommer vi tilbage til, det skal vi nok snakke om, har vist sig at kunne have skadelige bivirkninger også i hvert fald. Men jeg vil sige, dem hvor vi nu skriver, at de har skadelige bivirkninger, det er typisk fordi, det er der, vi ved mest om dem. Og sådan er det jo nok med alt ny medicin, at til at starte med, så er alt guld og grønne skove, men over tid, så lærer vi jo, hvordan og hvornår det er klogt at bruge en bestemt slags terapi. Og så kommer vi sådan set til 90'erne, hvor at en af de første forsøg med genterapi blev igangsat, og det gjorde det på det center, der hedder NIH over i USA. Her der var man interesseret i at behandle folk, der havde hudkræft med melanom, med deres egen T-celler. Og måden man gjorde det på, det var, at man høstede T-celler fra patienterne, groede den sammen med tumor, og så på den måde fik selekteret for nogle T-celler, som var specifikke over for tumorcellerne. Så groede man dem op i et kæmpestort antal og førte tilbage ind i patienterne igen. Og det var såkaldt sådan TIL-terapi, kalder man det også, tumor infiltrating leukocytes, som er så ligesom opformeret i gigant antal, inden man så ligesom puttede dem tilbage ind i patienten igen, så de ligesom kunne begynde at bekæmpe kræftcellerne der. Og det er i øvrigt i parentes bemærket terapi, som de udfører i Herlev i Danmark også, og er hvad det hedder, med helt fremme som nogle af de bedste i verden til at gøre det. Og som faktisk også har vist sig at have en effekt. Men helt tilbage i 90'erne, der var man lidt i tvivl om, hvad det egentlig var, der foregik. Og især så var man interesseret i, om de T-celler, man fik lavet ex vivo, om de egentlig blev i kroppen på de her patienter her, eller de bare ligesom døde alle sammen lynhurtigt. Så ideen, de her forskere fik, det var sådan set, jamen hvad nu hvis, når vi nu alligevel har T-cellerne ude, at vi så bruger genterapi til at give dem et tag, således at vi kan følge dem, hvad det hedder, om de rent faktisk, om de her T-celler rent faktisk bliver i kroppen, og eventuelt også, hvor er de egentlig henne? Er de inde i tumoren, eller hvor, og så videre. Der var en masse gode argumenter for at gøre det, kan man sige. Og det man så gjorde, det var, at man brugte en retrovirus, den her Maloney Murine Leukemia Virus, tror jeg den hedder, MMLV. Og i den, der satte man så et tag ind, som man let kunne identificere. Og så viste de egentlig, at man ved den her arbejdsproces her, faktisk kunne lave hvad det hedder, klinisk grade lentivirus, eller retrovirus, som kunne bruges, og at det kunne inficere T-celler, og at man kunne finde de her T-celler inde i kroppen bagefter. Så det åbnede sådan set øjnene for, at man måske også kunne gøre det her sådan i rent kliniske øjemed. I det her tilfælde, der var det jo bare for forskernes egen skyld. De vil gerne lære noget mere om, hvordan terapien virkede. Men det førte så til, at man hvad det hedder, begyndte at tænke over, om man kunne gøre det her i mennesker også.
Noget andet, man gjorde lige ved overgangen til 90'erne, det var, at man prøvede at behandle en anden monogenetisk sygdom, nemlig cystisk fibrose, ved hjælp af sådan in vivo direkte, men in vivo vektor for direkte at omprogrammere cellerne, især i lungerne, så de kunne udtrykke det rigtige protein. Og til det her, der brugte forskerne en adenovirus, som de faktisk, det med det man kan se på billedet her, sprøjtede direkte ned i lungerne på patienterne, hvor det så kunne inficere lungecellerne. Og det som det her billede viser, det er meget elegant, det er sådan set, at det protein, man prøver at få udtrykt, CFTR, jamen at det kunne man ikke se i sådan en lungebronkoskopiprøve, før de blev behandlet, men så 4 dage efter de fik terapi, så er de farvet, det der rødt her, at der kan man se, at de her celler her, de udtrykker høje mængder af det her protein her. Med det formål, at jamen, så kunne du sådan set egentlig kurere patientens celler, sådan at du ikke længere havde det her problem, i hvert fald i lungerne med cystisk fibrose. Og det gjorde sådan set, at de lavede et sikkerhedsstudie først, og så lavede de et lidt større studie, hvor de havde lidt flere patienter med. Hver prik eller symbol her, det er en patient, man følger over tid. Og så følger de sådan set, hvor mange en QPCR, hvor mange af det her genprodukt, du egentlig kan finde på sådan en balprøve fra lungerne. Og det, der er interessant her, det er, efter første cyklus, jamen der stiger de alle sammen op, og stregen her, det er den mængde, man vil forvente at se i almindelige mennesker af det her genprodukt her. At der stiger de sådan set alle sammen rigtig, rigtig fint, men så efterhånden, som der går et par dage, jamen, så forsvinder effekten. Og næste gang de så behandler, så prøver de at give dem endnu en dose, og næste gang de behandler dem, jamen, så er der kun ganske få af dem, der rent faktisk stiger, og det falder igen. Og tredje gang, så er der ingen af dem, der har nogen stigning overhovedet. Så det der foregår her, og der brugte man som sagt en adenovirus som vektor, jamen det er sådan set, at kroppen allerede har antistoffer mod det her, mod den her vektor her, og at produktet så på den måde bliver nedbrudt over tid. Og især når du så bliver ved med at give det, jamen så får du bare boostet det immunrespons, og så bliver det lynhurtigt clearet, når du ligesom prøver at tilføre det igen i patienterne. Så det var det viste sådan set, at sådan in vivo genterapi faktisk godt kunne virke, men også at der var nogle elementer, som man ikke som gjorde, at det satte en stopper for det her, nemlig kroppens immunsystem, som er virkelig god til at slå ting ihjel, som der kommer ind hos os selvfølgelig. Lidt senere, der var mange af de samme forskere, som faktisk var med i det første paper, jeg snakkede om her, med tillerne, jamen de begyndte så at prøve at behandle patienter med det, der hedder aderskid. Og der er sådan en rigtig godt opfølgningspaper, hvor de kigger på de 2 patienter, de startede med at behandle 4 år efter, de faktisk fik behandlingen. Så her der tog de 2 patienter med aderskid, og det der jeg synes er vigtigt at pointere her, de to patienter, som ikke havde andre muligheder. Der var ikke de var ikke kandidater til sådan en almindelig knoglemarvstransplantation, og de var egentlig blevet behandlet med en sådan enzymerstatningsbehandling, som det hedder PEG-ADA, uden at det ligesom havde haft den effekt. Og det vil sige, de her patienter her, de havde ligesom ryggen mod muren, og havde ikke så mange andre valgmuligheder i virkeligheden. Og grunden til, at de highlighter det her, det kommer vi også lidt tilbage til, men det er, at når du skal lave de her nye eksperimentelle behandlinger i mennesker, jamen så skal du tænke dig virkelig godt om det produkt, du i virkeligheden har, om det ligesom lever op til, om det rent skal gøre det, som man tror, det kan, men for det andet, at man skal jo udvælge nogle patienter, som kunne have en effekt af det her, som de ikke kunne have ved anden behandling, og som ligesom er, hvor det etiske regnskab på en eller anden måde går op. Og det synes jeg faktisk, de ramte meget plet med her i hvert fald.
Det de gjorde, det var, at de høstede T-celler med sådan en aferese hos en 4-årig og en 9-årig, og så brugte de den her murine leukemia virus igen, den samme som de havde brugt til at behandle tillerne med. Så knystede de, høstede T-cellerne, og så brugte de den her MLV retrovirus til at sætte det korrekte gen ind. De lavede ikke nogen selektion af cellerne, og de overførte, hvad man måske i dag vil tænke var et lavt antal T-celler tilbage i patienterne. Det som de kunne se, det var, at begge patienter sådan set steg efter de har fået behandlingen i antallet af T-celler i kroppen, hvilket var at det der var målet. Men hvor i det ene patient, jamen der blev det sådan set ved med at stige, og der der var det sådan set noget, der blev vedligeholdt over de her 4 år her. Jamen så steg den initielt i den ene patient, men faldt så igen. Noget som man blev ved med at gøre ved dem, og som man så kunne diskutere bagefter, om det var klogt eller ej, det var, at man blev ved med at give dem den her enzymerstatning, det her ADAPEC her. Det gør sådan set, at de celler, du overfører med det korrekte gen, de har ikke noget, der er ikke nogen eller der er ikke nogen evolutionær fordel i, at de ligesom har det korrekte gen. Så det som de ligesom diskuterede sådan efter 5 år eller 4 år, da de skrev det her paper her, det var, skulle vi have lade være med at gøre det. Noget andet, der var klart, det var, at på det her tidspunkt, der fik de sådan helt enormt lav transduktionsgrad. Det vil sige, selvom de havde 1 milliard T-celler, som de havde udsat for virus, jamen, så var der meget, meget få af dem, der i virkeligheden var blevet transduceret og havde udtrykt det rigtige gen. Og det vil sige, der var altså meget få af dem, der rent faktisk der overlevede. Noget andet, der er lidt sjovt i den her case her, det er, at de tog jo T-celler ud, som var modnet, og når man snakker om sådan modne T-celler, så burde deres halveringstid være måske 200 dage eller sådan et eller andet, eller måske et par år på en god dag. Men, eller det var i hvert fald det, man troede dengang, inden man lavede det her. Men noget, som de så også skriver, det er, at den ene patient har T-celler, der er i live 4 år efter, at man sådan set har behandlet dem, og som stadig har den her enzymaktivitet her, jamen det indikerer sådan set, at der er nogle, at T-celler sådan set kan danne sådan langtidsudkommelse eller langtidspersisterende celler. Noget, man ikke var helt så meget klar over på det her tidspunkt her. Så de her 3 papers, det er jo ikke fordi, de var sådan en gigant succes i sig selv, men de var teknisk enormt vanskelige at udføre, og de åbnede også øjnene op for, at der var en lang række, fortsat tekniske udfordringer, som man skulle løse, før man kunne bruge den her behandling mere regelret terapeutisk. Noget af det, som der sker op gennem 90'erne, som jeg nævnte før, det var sådan set, at vi blev meget bedre til ligesom at oprense især knoglemarv fra de her patienter her, blandt andet ved at bruge GCSF og oprense CD34-positive celler, altså de her stamceller, som man får løsgivet til kroppen, efter man giver det. Og hvordan man ligesom kunne høste det, altså hvordan man oprenser det, og så hvordan man efterfølgende kunne give det tilbage til patienterne. Og noget andet, som man blev bedre til, det var, og som gik op for folk, det var, at det var egentlig en rigtig, rigtig god idé at prøve at fjerne alt det eksisterende immunsystem, inden man tilførte cellerne tilbage igen. Som jeg nævnte i paperet før med de her 2 første patienter, der blev behandlet med ADA-skid, jamen der var en af de ting, som forskerne overvejede, det var, jamen var det et problem, at der stadig var de syge T-celler til stede i kroppen, og gjorde det ligesom, at det blokerede pladsen for, at de raske kunne komme ind og leve. Og på samme måde med knoglemarven, jamen der ved man, at det er vigtigt ligesom at konditionere først. Og især hos de patienter her, jamen der gik det op for folk, at der var det faktisk ekstra vigtigt, at man ligesom konditionerede dem, og hvordan skulle man så gøre det på den rigtige måde. Det var noget af det, som man fandt ud af op gennem 90'erne. Et af de papers, som så virkelig ligesom slår fast, at det her faktisk kan lade sig gøre og virke, hvis man nu kombinerer alle de her forskellige tekniske fremskridt,
Det var det her paper fra lige fra omkring år 2000-skiftet. Så havde man taget X-bundne skidpatienter, og så behandlede man dem igen med den her MVL-virus, og konditionerede dem, og man gjorde det ikke bare i T-cellerne, men man gjorde det i knoglemarvsproduktet, altså et autolog knoglemarvsprodukt. Og det gjorde sådan set, at man hos alle de her patienter, som de behandlede, at der kunne man se, at de fik højere normaliserede niveauer af T-celler, det som man var ude efter, men sådan set også, at det persisterede gennem længere tid. Og derfor var der sådan set rigtig store forhåbninger til, at den her terapi kunne være kurativ over for de her sjældne sygdomme her. Men så skete der nogle forskellige ting, som fik forskerne og lægerne til at tage et kæmpestort skridt tilbage. Det første, der skete, det var, at der var et stort genterapeutisk trial, hvor man prøvede at behandle en anden monogenetisk sygdom, noget der hedder UTC, hos nogle relativt raske patienter i USA. Og der skete så det, at ham her, Jesse Gelsinger, han var med i et trial, i sådan en fase 1 trial, mod den her sygdom her, og at han døde, efter han havde været med eller få dage efter han ligesom fik, den her genterapi her. Han havde der var en kæmpe skandale omkring det her, fordi at han, dels så var han ikke selv specielt syg, da han ligesom blev involveret i den her trial her. Han havde en mild variant af sygdommen, og han var sådan set velreguleret på ligesom at have ændret sin kost. Han deltager så i sådan et fase 1-forsøg, hvor han får en adenovirus, eller en adenovektor, hvor man prøver at korrigere det her UTC, og så giver man ham et sådan enormt stort antal viruspartikler, IV, det største antal viruspartikler, som jeg har kunne læse mig til i hvert fald, at nogen nogensinde fik, eller har fået. Og umiddelbart efter han får de her viruspartikler her, jamen, så går han i chok, han begynder at digge, og han får selvfølgelig organsvigt, og så 4 dage senere, så dør han på tragisk vis. Og det viser sig at være sket, det er, at han har ligesom haft en enorm immunologisk reaktion mod vektoren for det første. Fordi man har indgivet så mange, så bliver den reaktion helt enormt stor, og hele kroppen, den går ligesom i organsvigt. Noget, som var en del af skandalen, kan man sige, som så blev gravet frem bagefter, jamen det var, at forskerne bag faktisk havde observeret noget lignende i nogle sikkerhedsstudier i aber, men det havde de aldrig rapporteret. Og endelig så kan man sige det her med, at han i virkeligheden ikke var en specielt god kandidat til at være med i den her trial her, var selvfølgelig også noget, der gjorde, at folk blev rigtig, rigtig rasende over det, der var foregået. På det tidspunkt, der var der ligesom stor excitement omkring genterapi i USA, og men alle trials bliver stoppet øjeblikkeligt, og der er ligesom der er sådan en kæmpe undersøgelsesapparat i gang, og hvor forskerne bag og lægerne bag selvfølgelig bliver efterforsket i dybden og får forbud mod at lave sådan nogle ting her igen. Det var sådan en stor sag også i medierne, og grund til at jeg skriver navn og billeder af det hele, det er sådan set, at faren til barnet her har været meget vokal omkring det, og har startet en fond i hans navn, og som har skrevet rigtig mange fornuftige ting om, hvordan man egentlig bør udføre genterapi. Derfor synes jeg godt, at jeg kan tillade mig at vise hans billede og skrive hans navn her, fordi det sådan set er noget, som familien bag bruger aktivt også. En anden ting, der skete lige ved overgangen til årtusindskiftet, det var, at nogle af de skidpatienter, som man var begyndt at behandle med genterapi, de udviklede efterfølgende T-celleleukemi. Og det gjorde de 3-6 år efter behandlingen. Og
der var en patient, der døde, og alle andre, der i hvert fald i de papers, jeg kunne læse, eller artikler, jeg kunne læse, de 4 andre, som i det her trial, som fik T-celleukæmien, jamen de blev efterfølgende kureret med, som hvad kan man sige, standard kemoterapi mod det. Og så begynder man jo at undre sig over, hvordan i alverden det kan ske. Og her skal vi huske på, at de her viruser her, de hedder oprindeligt noget med leukæmi, og de hedder noget med sarkom. Og grunden til, at de gør det, det er, fordi de har en tendens til at sætte sig ind dumme steder i vores genom. Og det, som man fandt ud af, det var, at der var sket det, der hedder intentionel onkogenese. Det vil sige, at retrovirusen havde sat selve genproduktet ind et sted i vores genom, hvor at det enten triggede et proto-onkogen, eller at det ligesom stoppede ødelagde funktionen af nogle af de cellulære mekanismer, vi har, der ligesom overvåger integriteten af vores genom. Så det begyndte man at undersøge meget, meget grundigt i patienter her, hvorfor det egentlig det kunne være, der skete. Det jeg synes, der er værd at tage med her i forhold til den her sag versus ham her, Jesse Gelsinger, jamen det er, at de her patienter ville tragisk nok, ville de jo nok være døde, hvis ikke de havde fået den her behandling her. Dermed ikke sagt, at det er en god undskyldning, men det er bare for at sætte tingene lidt i perspektiv, at de her patienter her, de havde sådan set ikke særlig mange andre muligheder, når de fik den her terapi her. De kunne ikke få knoglemarv, og de responderede ikke på anden behandling ellers. Okay, hvad var det så egentlig, der skete? Det brugte man de næste mange år på ligesom at få klarhed over og undersøge. Og en af de ting, som man blev klar over, det var, at selve de LTR-regioner, som jo stadig var en del af det vi havde kopieret fra viruset af, jamen at de faktisk i sig selv havde en såkaldt sådan enhancer-aktivitet. Det vil sige, de kunne hjælpe med at hive cellens transkriptionsapparat tæt på sig, og på den måde få øget udtrykket af ikke bare det, som de selv, de gener, de selv ligesom havde indsat, men også de gener, der sad rundt om dem. Og det gjorde sådan set, at man kunne få tændt forskellige proto-onkogener, der sad i genomet. Og et af de gener, som man oplevede, at nogle af patienterne fik overudtryk, det var noget, der hed LMO2, hvor at selve retrovirusen havde indsat sig selv, og den havde en tendens til at indsætte sig selv rundt om det gen, og det førte så til overudtryk af LMO2. Man fandt senere ud af, at man har startet andre kliniske trials med samme vektor, med den her MLV-vektor, mod CGD og VAS også. Og der fandt man sådan set også ud af, at de havde samme tendens til at blive integreret i den her region her, og at de også skulle føre til overudtryk af generne, som udtryk for, at det så var en generel tendens, som den her vektor den havde. Og her skal vi også huske på, at nogle af de her vektorer, de hedder jo noget med leukæmi oprindeligt, og det gør de jo, fordi at de andre dyrearter, hvor de ligesom hører til, der havde de jo en tendens til at føre til leukæmi også. Men det blev man så klogere på her. Noget, som lige præcis den her vektor, der blev brugt her, gjorde, det var, at den kunne blive integreret både i introns og i exons. Og introns, det er der, hvor der sidder meget af det regulatoriske apparat, der ligesom også udgør, om et gen skal over- eller underudtrykkes. Og det, som vi så lærte på den hårde måde her, må man sige, det er, at de genregioner, de dele af vores genom, de sådan set er rigtig, rigtig vigtige også, og derfor kan det måske derfor er det måske en dum idé at prøve at sætte alt for meget ind der. Alle de her ting så sammen førte så til, at man ligesom får i gang sat en malign proces i nogle af de her celler her, der så gør, at patienterne fik leukæmi. Okay, hvad gør man så i dag, og hvad er det egentlig, vi har lært for de sidste 30 år? Jeg vil sige, de her forsøg her, det gjorde jo så også, at man øjeblikkeligt stoppede med at udføre dem.
Og derfor så er der sådan set i den historiske oversigt, jeg viste i starten, jamen, så er der sådan en lang periode fra nullerne og frem til 2008 eller 9 mener det er, hvor at man faktisk lader være med at lave kliniske trials med det her, fordi man ligesom ikke synes, at man har lyst til at kaste sig ud i det her. Men hvad er det egentlig, man gør nu, og hvad er det, man har ændret for ligesom at forbedre sikkerheden? Jamen noget man har gjort, det er, at man har muteret de LTR'er, man bruger, således at de ikke længere selv aktiverer og selv virker som enhancers og hiver transkriptionsapparatet ned. Og derfor kalder man de LTR'er, man bruger i klinikken i dag, dem kalder man sådan self-inactivating vektorer eller SIN-vektorer. Og de mangler simpelthen en del af LTR'en, som gør, at du ikke længere har den her enhancer-kapacitet her. Så er man også gået meget mere over til at bruge lentivirus frem for andre retroviruser, som for eksempel MLV er, fordi at lentivirus indsætter sig kun i åbne kromatinregioner, hvor der er exons. Og det vil sige, at de bliver ikke sat ind i introns, hvor de kan være med til at påvirke hvad kan man sige, de regulatoriske elementer omkring de andre gener, der måtte sidde der. Noget man også ligesom er begyndt at gøre, det er, at man sætter sådan geninsulator rundt om, og det vil sige, det er genstykker, som gør, at hvis du får udtrykt, hvis transkriptionen ligesom begynder at være hen over det gen, du har sat ind, som du gerne vil have, jamen så når de rammer den her insulator her, så popper de af og ryger af. For eksempel ved at sætte sådan en poly-A-signal ind, det sikrer ligesom, at du får et fuldt transkriptionsstop, når produktet kommer dertil. Og så er man selvfølgelig også blevet meget bedre til, og meget mere ops på at udføre og lave produktionen af de her lentivirale virus under sådan meget strenge GMP-standarder. Måske endda for strenge. Noget man også gør, som er sådan lidt mere subtilt, det er, at man i stedet for at bruge høje mængder virustitter, når du transducerer din knoglemarv, dine T-celler, jamen så bruger man faktisk lave mængder virus. Og det har jeg prøvet at illustrere lidt med den her kasse med tennisbold her. Så hvis man forestiller sig, at tennisbolden er viruspartikler, og det her det er antallet af celler, jamen så hvis du bare kaster dem tilfældigt, hvis du kaster tennisbolden tilfældigt ud over cellerne her, eller spandene her, jamen så er der nogle spande, der vil modtage mange viruspartikler, og som på den måde vil få mange insols på deres genom, mens der er nogle ude i enderne, som får færre. Og man kan sige, at det er sådan en stokastisk proces, det kan du ikke rigtig ændre på. Det er, du kan ikke bestemme 100% hvilke celler der bliver transduceret med din viruspartikel. Men det du kan ændre på, det er, hvor mange tennisbold du kaster med. Og hvis du bruger færre tennisbold, altså en lav virusmængde, jamen så vil der være færre af de her spande, som udtrykker, eller som har fået rigtig, rigtig meget virus. Så på den måde, så mindsker man også risikoen for, at du ligesom påfører den genetiske insols. Så det er også noget, man har arbejdet med at blive klogere på. Det gælder selvfølgelig om at finde sådan en sweet spot, hvor man kan overføre nok genprodukt til, at man kan ordne sygdommen og rent faktisk kurere folk, men også uden at man ligesom overgør det. Så det er en række af de lektioner, man ligesom har lært igennem de sidste 30 år. Og jeg vil sige, jeg tror ikke på, at nogen kunne have regnet det her ud inden. Det er simpelthen noget, vi har måttet lære, mens man har udført forsøgene. Og det, der er vigtigt her, det er sådan set, at forskere og læger, der laver de her ting, at de ligesom går til det sådan enormt åbent og deler alle data og alle resultater, også når det går dårligt, fordi det er sådan set den eneste måde, man har kunne blive klogere på. Hvor er vi så henne i dag med skid og genterapi? Jamen, i dag ser det faktisk rigtig lyst ud. Der er nogle nylige papers, som ligesom har gennemgået evidensen bag genterapi. Og også nogle relativt nylige papers, hvor man har fået et vist antal patienter med, for ligesom at kunne se, hvad sikkerheden egentlig er med de metoder, man så bruger i dag. Så for eksempel det her paper fra 2019, jamen der har man brugt en lentivirus, altså en virus, der kun bliver integreret i
i exons og med det her inaktivering af LTR'en, hvor man har givet et lavdosis konditioneringsregime. Og der har man så behandlet 8 patienter, de er alle sammen unge, og de får alle sammen fuld rekonstruktion af både TB og NK-celler, også forskellige myeloide subsets. Og noget, der er værd at bemærke i en artikel, er, at de også går ind i og kigger på, jamen, hvor mange viruspartikler er det egentlig, som vi kan finde i hver af de her rekonstruerede knoglemarvsceller her. Og det ligger super flot, det ligger meget, meget lavt i virkeligheden. Ideelt set, så vil du gerne have bare en per celle, og det rammer de spot on her. Så det viser sådan set noget om de mange små tekniske finurligheder, der har ført til, at man kan udføre det her på en sikker måde. Et andet paper er også helt nyt fra 2021, og her har de behandlet 50 patienter med ADA-skid, 30 i USA og så 20 over i England. Og i Danmark der er det således, at hvis du har en af de her sygdomme her, så vil du typisk blive sendt til enten til London, hvor du vil få behandlingen. Så det kan godt være, jeg ved faktisk ikke, om der er danske patienter med i det her, men det man kan se her, det er, at her har de kigget på CD3 T-celletallet, og det efter behandling, jamen der stiger det rigtig flot hos alle grupperne og er normaliseret. Og der er 100% overlevelse, og der er rigtig, rigtig fin engraftment hos næsten alle patienter, og ingen af dem havde ligesom havde nogle bivirkninger i øvrigt, så det er jo en svær behandling at få, men ikke efter de ligesom har overstået behandlingen, så er de sådan set effektivt kureret. Og noget af det, de skriver i det her follow-up, som er omkring 3 år, jamen der var der ikke noget bevis for, at der ligesom var nogle leukemier eller andre sygdomme, hos de her patienter her. Okay, jeg tænkte også lige, at vi inkluderer en slide omkring den metode, man aktuelt bruger i London, som et af de center, som dansk patient potentielt kunne blive sendt til, fordi de har faktisk lavet nogle meget gode artikler, der ligesom viser præcis, hvad det er for en vektor, de bruger, og hvordan den ligesom er designet. Så i forhold til exponens skid, jamen der bruger de den her vektor her, som består af en lentiviral vektor, der er pseudotoperet med VSVG, det vil sige, at den kan inficere knoglemarvsceller via LDL-receptoren. Og så består den af de her selvinaktiverende LTR-regioner, det er SYN-LTR i begge ender selvfølgelig. Så bruger de en human promotor, noget der hedder EF1-alpha, som giver sådan meget stærkt udtryk af det protein, eller det gen, man prøver at udtrykke. Og så udtrykker de så IL-2 fælleskædereceptoren her. Efterfulgt af et lille stykke, der hedder WPAE. WPE er lidt spøjst, det er faktisk en del af en anden virus, en virus, der hedder Woodchuck hepatitis virus. Og lige præcis den virus har et regulatorisk element, de her WPAE'er, som øger udtrykket af selve det transkript, man prøver at få lavet, og på den måde så får du lavet mere IL-2-receptor, mRNA, og dermed får du også pakket mere af det ind i de viruspartikler, som du får lavet. Så det er ligesom sådan et lille trick, som man har taget for de her woodchucks, som også hedder groundhogs, og på dansk siger Google, at det hedder skovmummeldyr, som der er et lille billede af hernede. Men det er altså selve vektoren, og det der så det man så gør i London lige nu, det er, at man stimulerer børnene til at producere stamceller, som man så kan høste. Man selekterer på CD34, så man får stamcellerne, og så transducerer man dem så med den her lentivirus, som jeg lige har forklaret. Man laver QC på det knoglemarvsprodukt, man får ud, og så injicerer man det tilbage ind i patienten igen. Det tager cirka 1-2 måneder, hvor man ligesom skal være i London for at blive fuldt derovre. Og inden at knoglemarven har rekonstrueret sig selv og begyndt at danne de forskellige immunceller, især T-celler, man selvfølgelig er interesseret i den her sygdom her, jamen der kan der gå op til 100-150 dage.
inden det ligesom, de begynder at dele sig og komme ud i kroppen og kunne virke igen. Så det er altså en lang periode, hvor barnet ligesom skal være beskyttet og holdes i isolation og selvfølgelig have på alle mulige profylaksiske mediciner. Men derefter så, hvis alt går vel, jamen, så skulle immunsystemet sådan set, kroppens eget immunsystem, så begynder at være rekonstitueret og begynder at danne igen. Det er således, at der nu er genterapeutiske trials i gang mod en lang række forskellige svære immundefekter. Vi snakker især om skid i dag, men også mod Wiskott-Aldrich syndrom eller VAS, mod CKD og andre sygdomme. Og der er en lang række sådan kliniske trials i gang for ligesom hele tiden at prøve at forbedre terapien og gøre den bedre. Men det er således, at hvis man skal have de her behandlinger, jamen, så er det typisk i de her højt specialiserede akademiske hospitaler, som ligger i Paris eller London. Der ligger også nogle i USA og nogle i Rom selvfølgelig. Okay, hvor er vi så hen i dag med genterapi? Og der fandt jeg et rigtig fint review, som ligesom gennemgår, som viser sådan et overlap mellem nogle af de meget spændende behandlingsmodaliteter, som er ved at vende frem på markedet og på hospitalerne i dag. Genterapi er det, vi har snakket om indtil videre her. Jamen der har vi kun snakket om virale genterapier, men man kan sådan set også godt der begynder også at komme sådan non-virale genterapier frem, og dem kan vi snakke en lille smule om. Så er der cellularterapier, det er det, som jeg arbejder med, og der er som sagt et overlap til genterapi, hvor vi bruger lentivirale vektorer til at omprogrammere T-celler med, for eksempel. Og endelig så er der nu stor excitement omkring at bruge RNA'er, eller mikroRNA'er, eller mRNA til at prøve at påvirke kroppens celler. Det kan man gøre på rigtig mange forskellige måder, men nogle af fordelene ved det er, at det er en mere sådan begrænset periode, hvor du vil skulle udsætte cellerne for det, og at de ændringer, du måtte lave, ikke er permanente typisk. Det vil så selvfølgelig også sige, at du skal have behandlingen hele tiden, men der er nogle andre sikkerhedsaspekter i det, kan man sige. Lige præcis i forhold til sådan genterapierne, jamen så er næsten alle de trials og firmaer, der er derude, jamen de bruger virale vektorer. Og mange af dem, der bruger de enten AAV'er eller lentivirus, er sådan set det, der udgør hoveddelen nu. Og så kommer der som sagt en lang række nye genterapeutiske modaliteter på markedet nu, og det en af dem er selvfølgelig, at man bruger nukleaser, som kan lave dobbeltstrandede cuts, det hedder det ikke på dansk, skæringer i vores genom. Og hvis man så samtidig, når man ligesom har fået skilt kommer med et stykke donor-DNA, det kunne for eksempel være gennem en AAV, som leverer sådan et plasmid, cirkulært stykke DNA, jamen så hvis du designer det rigtigt, så kan du sådan set få integreret det stykke DNA, der hvor du har lavet din skæring. Og det der er fantastisk, for eksempel med CRISPR og Cas9, det er, at du helt præcist kan sætte den til at lave skæringen et sted, hvor at ens guide-RNA hedder det, ligesom matcher til. Og fordi guide-RNA er 20 baser per lange, eller nogle 20 baser per lange, jamen så kan du sådan set meget præcist identificere steder, hvor at det skal sætte sig ned, og hvor det så skal lave skæring, og hvor du skal sætte de nye ændringer ind. Og det betyder også, at der begynder at komme terapier frem nu, hvor at man i stedet for bare tilfældigt at sætte et genprodukt ned, så kan man faktisk sætte det helt specifikt ned, enten i det defekte gen, eller man kan sætte det ind i, hvad der bliver kaldt sådan safe harbors, altså i områder af genomet, som man ikke mener spiller nogen rolle, eller hvor der er nogen risiko for at tænde proto-onkogener for eksempel. Så det der er helt enormt stor excitement omkring at bruge at løse nogle af de mange forskellige genterapeutiske eller monogenetiske sygdomme, der er derude.
I forhold til det RNA-baserede teknikker, jamen så er konceptet sådan set, at du designer et stykke antisens-RNA, der binder sig til det gen, du gerne vil have nedbrudt eller fjernet, og så så ved hjælp af de systemer, der er inde i cellen, jamen så får du nedbrugt mRNA-produktet, når det bliver lavet. Eller du kan designe det på en sådan måde, at du fjerner bestemte exon, så det har en relevans over for nogle sygdomme. Så det er sådan set 2 meget, meget interessante teknikker, som der bliver forsket enormt meget i lige nu. Og bare for at give nogle eksempler på, hvor CRISPR bliver brugt hen, jamen så er det faktisk således, at i Danmark, der er der forskningsgrupper og hospitaler, der aktivt arbejder med at prøve at bruge CRISPR i klinikken i Herlev. Og jeg tror ikke, det er et billede af forskerne fra Herlev desværre, men det er bare en nyhedsartikel, der handler om, at man i Herlev nu tager i de tiller, som de er verdensmester i at lave der, at faktisk prøver at bruge CRISPR på dem, for at få dem til at persistere længere tid, og måske også bedre kan bekæmpe kræftcellerne. Ved at fjerne gener som i de her T-celler, som man ved inhiberer dem. Og det gør de så med CRISPR. Det er et super spændende studie, som de har sat op der. Det er især Özcan Met, som ligesom er leder af det. Og på Aarhus Universitetshospital og i Skyby, jamen eller Aarhus Universitet må jeg hellere sige, der arbejder Rasmus Bach og andre på at også bruge CRISPR til at korrigere nogle andre immunsygdomme. Ikke nogle af dem, vi har snakket om i dag, men det er også super spændende arbejde, de laver deroppe. Jeg vil sige, hele miljøet omkring Aarhus virker enormt spændende i forhold til alle de ting, de arbejder med deroppe og genterapi. Så det er ligesom nogle af de eksempler, der er på sådan en nuklease, hvordan det bliver brugt. Sådan RNA-baserede teknikker, jamen der det bedste eksempel er måske, at man har prøvet at bruge de her ASO'er, de her antisens oligonukleotider, til ligesom at korrigere nogle defekte proteiner i det, der hedder Duchennes muskulær dystrofi. Og det er jo sådan set et produkt, det er nogle metoder, som er enormt spændende også. Noget af det, jeg vil nævne, det er også, at der er også en række risici ved de her nye teknikker her. Og noget af det, jeg håber, som det her oplæg måske gør klart, det er, at det vil der jo nok være med alle nye genterapier. Lige præcis med lentivirus, jamen der kender vi en del til, hvad det er for nogle risici, der er, fordi at man har brugt det gennem de sidste 30 år. Og jeg tror på samme måde, som vi har lært en masse erfaringer af det, som jeg ikke tror, man kunne have forudset i øvrigt, jamen så er man også ved at lære, at der er en masse udfordringer ved at for eksempel at bruge CRISPR. Det er ikke fordi, at det på en eller anden måde nødvendigvis er mere sikkert, hvis du spørger mig, men hvad det hedder, men på samme måde som vi har kunne gøre det med lentivirus, så tror jeg sådan set, at hvis man gør sin overvejelse om, hvem det er, man behandler først, og man udvælger de patienter rigtigt nok, så tror jeg sådan set, at vi kan blive klogere, og at man så samtidig giver patienterne en mulighed for at rent faktisk at blive kureret. Et eksempel, og det er bare fordi jeg selv er interesseret i T-celler, jamen det er, at CRISPR er vist at kunne give kromosomforandringer i T-celler, når du ligesom begynder at behandle dem. Og i det her paper her, der viser de så også, hvordan man så eventuelt kan, forbedre eller gøre, at det ikke nødvendigvis altid sker. Men at CRISPR og genterapier kan give problemer, er bestemt noget, som man er klar over. Og der er i hvert fald en hel række forskellige firmaer, som ligesom har måttet standse deres trials, fordi at der er nogle sikkerhedssignaler, der gør, at de ikke virker så godt. Eller man er nervøs for, om man måske man overser et eller andet. Og jeg tror, erfaringerne fra slut 90'erne viser jo også, at vi jo nok skal være ydmyge nogle gange, når vi begynder at gå ind og skære i DNA og ændre ting. Når det er sagt, så hvad det hedder, så er der ingen tvivl om, at de her terapier, de har et helt enormt potentiale, og jeg tror altså ikke, man skal lade sig afskræmme af, at de her ting kommer også med de nye teknikker. Jeg tror bare, man skal være ærlig omkring upfront,
at det er en risiko, der er der, og at vi er enormt ops på det. Det er i hvert fald det, som der bør være take-home message fra de sidste mange årtier med lentivirale og virale terapier. Noget, som jeg næsten bliver nødt til at nævne, det er, at det er også gået sådan helt galt på et tidspunkt, og det er det i en case, som jeg synes minder enormt meget om den første case, jeg snakker om, hvor man havde taget en kaninvirus og sprøjtet ind i nogle børn tilbage i 60'erne. For et par år siden, der var der et videnskabeligt møde, hvor at der var en kinesisk forsker, der pludselig præsenterede, at han havde brugt CRISPR til at lave det, der hedder geneditering i embryoer. Og det vil sige, de genændringer, som han laver i de her celler her, de er sådan set permanente i de her børn her, og som de vil leve med resten af livet, og det vil også være i deres kønsceller, og det vil sige, de mutationer, som han har lavet, de vil sådan set fortsætte med at være til stede, skulle de her børn her senere selv få børn. Og det han gjorde, det var, at han besluttede sig for at nokke CCR5 ud i børnene. Som I måske kan huske, så snakker vi jo lidt om i starten, at HIV-virus, der er nogle HIV-viruser, der har tropisme over for CCR5-positive T-celler. Og hans argument var, at der er nogle patienter, eller nogle mennesker i verden, som har en variant i det her CCR5 protein her, som gør, at de ikke er ligesom modtagelige over for HIV-virus, fordi at virus ikke kan binde til dem. Men han var en rigtig dårlig forsker, fordi at dels så havde han ikke søgt tilladelse til det, dels så var det ikke, fordi de her børn var syge i forvejen, de fejlede ikke noget, og dels så er det ikke fordi, at HIV ikke er en virus, man ikke kan løse med nogle af de mediciner, vi har i dag. Og endelig så vil jeg sige, at han var en helt enormt dårlig forsker, fordi han simpelthen ikke vidste nok om HIV-virus, fordi som jeg startede med at sige, så er der forskellige varianter af HIV, så det er ikke således, at alle HIV-varianter nødvendigvis binder gennem CCR5. Der findes også andre varianter, der kan binde gennem andre receptorer, som han jo selvfølgelig ikke påvirkede. Og han var også en helt elendig forsker, fordi at det han lavede var noget sjusk, for at sige det lige ud. Det data han viste, det var, at han ikke havde lavet et fuldt knockout. Han havde bare lavet kimerer, og det kan man sådan set se på det data, som han selv præsenterede. At der er, og det kan man se på de her traces her, at det er således, at der er forskellige basepar, der er udtrykt hen over den sekvens, det område, som han har prøvet at targetere. Og det vil sige, at du får lavet et kimerisk produkt i børnene. Så det kan, og hvilket meget vel kan være, at det betyder, at de sådan set stadigvæk har varianter af CCR5, som HIV-virusen kan binde til. Så han blev ligesom et outcast i det videnskabelige miljø, men jeg kan jo se, at han er begyndt at forske igen, og jeg synes, det er helt enormt ærgerligt, at han får lov til det, fordi at det, han lavede, var langt over grænsen og noget værre sjusk. Det seneste, han har sagt, det er, at de her børn heldigvis har det godt, og det er jo sådan set positivt. Det er måske noget af det eneste positive, der er kommet ud af det her. Der er også nogle andre udfordringer ved at bruge genterapi. Dels så er lovgivningen kompleks. Det er svært at gå i gang med det. Det er også svært at bruge behandlinger, som bruger genterapi, fordi at de ofte er enormt dyre. Et eksempel fra min egen verden, det er CAR-T-celleterapi, som sagt er en genterapeutisk behandling, hvor man behandler patientens T-celler med et stykke lentivirus, således at de bliver specifikke over for nogle bestemte celler i kroppen, som har virus, eller som har cancer, og som på den måde ligesom kan bekæmpe kræften. Og selvom at der egentlig i mange år har ligget data på, at det her det var en sikker og en eventuelt kurativ behandling for nogle af de her kræftpatienter her, jamen, så er de så faktisk så har danske læger sådan set fået nej til at bruge dem, nok hovedsageligt af økonomiske årsager igennem nogle år. Og først for nylig, faktisk her i år, så er det ligesom blevet indført
hvor Danmark jo så er et af de sidste lande i den vestlige verden, der ligesom bruger den her behandling nu. Og det er, jeg tror hovedproblemet her er sådan set, at de her behandlinger her, når firmaerne laver dem, er, at de koster kassen. De er rigtig, rigtig dyre. Og de koster ikke kun penge, når man ligesom laver dem. Der skal også være et stort setup omkring at kunne høste cellerne og kunne følge op på patienterne i mange år bagefter. Så der er nogle svære udfordringer ved at lave det her. Der er masser af andre eksempler på dyrebare behandlinger, hvor at der sådan set er produkter på markedet, hvor at vi siger nej i Danmark, fordi vi ikke har råd til det. Det her det er en med muskelsvind, som får nej, fordi det er et dyrt lægemiddel, og så var der også en case for nogle år siden med en ung pige, som havde en øjensygdom, som kunne, måske kunne få en forbedring ved sådan en genterapi, der blev sprøjtet direkte ind i øjet, sådan en vivo, genterapi, men hvor at man heller ikke mente, der var sammenhæng mellem økonomien og så den eventuelle effekt, der måtte være. Det er jo således, at mange af de her behandlinger her, de er eksperimentelle, og det er på grænsen af, hvad der er muligt. Og derfor så, og det er patientgrupper, som er enormt små. Og det vil sige, hvis du vil, så kan du altid sige nej til dem, fordi at du får ikke kæmpe store trials med de her produkter her, og der er ofte en risiko for, at de heller ikke virker. Og det vil sige, hvis man sidder og skal træffe beslutninger om man har lyst til at give et par millioner for, at de her unge mennesker måske har en chance for at få det bedre, jamen så vil, det viser erfaringerne i Danmark i hvert fald, så vil regionale lægemiddelkomitéer sige nej. De vil også sige nej til, at du tager til udlandet og får det. Fordi at man sidder og siger, jamen, hvorfor skal vi give flere millioner for det her? Omvendt, så hvis og det er jo sådan en mere generel diskussion, så kommer der også så mange behandlinger på markedet nu, at der vil være flere og flere, der vil kunne kigge ud i verden og sige, jamen, jeg kan se, at jeg kan få den her behandling her i udlandet, hvorfor skal jeg ikke prøve det? Og det er en enormt svær diskussion at tage, synes jeg. Men jeg tror, det er vigtigt, at vi er opmærksom på fordele og ulemper ved det i hvert fald. En sidste udfordring, som jeg bare lige vil nævne, det er, og det tror jeg, det er meget veldokumenteret nu, det er, at vi i Danmark er meget langsomt til at indføre de her nye avancerede terapeutiske medicinske produkter, eller ATMP'er. Der blev udgivet sådan en rapport for ikke så lang tid siden af en forsker, som ligesom viste, at Danmark er et af de lande, der er langsomst til at igangsætte de her nye behandlinger her. Så vi er i sådan en dilemmafuld situation, hvor at, jamen, der er rigtig mange patienter, der gerne vil. Der er også nogle produkter på markedet, som nogle gange har en effekt, og andre gange så er det mere tvivlsomt. Men at de koster rigtig, rigtig meget. Så derfor så ender vi med ikke at indføre dem, selvom at det egentlig er medicin, der er godkendt i Europa. Og det bringer mig sådan set også lidt til, hvad hospitalsvæsenet og måske hvad klinisk immunologers rolle skal være. Altså er det, at vi ligesom, skal vi selv prøve at lave nogle af de behandlinger her, for ligesom at bringe prisen ned og for at kunne behandle nogle flere patienter. Det er et approach, som vi har taget i Odense, hvor vi ligesom prøver at lave vores egen CAR-terapi, hvor argumentet er, at vi måske kan gøre lidt billigere, men også at vi kan tilbyde det til nogle andre patientgrupper end dem, som Medicinrådet har besluttet sig for er kandidater til det. For eksempel kan du få CAR-T, når du er i anden linje, men ikke i tredje linje, hvilket er sådan lidt skørt. Eller der skal være gået en eller anden arbitrær grænse fra, hvor lang tid siden du må have relaps og sådan noget. Så nogle patienter vil stadig være gode kandidater til terapien, men på grund af forskellige årsager, økonomi, så vil de ikke kunne få tilbuddet gennem de kommercielle produkter. Jamen der kan vi måske være, det måske skal vores rolle der være ligesom at kunne spæde til og hoppe ind og så komme med et billigere produkt. Det kunne være en overvejelse. Det kan også være, at vi bare skal hjælpe firmaerne og ligesom sikre os, at de kan få adgang til produkterne. Altså med produkterne mener jeg cellulære produkter, altså knoglemarv og T-celler, og så må de tage sig af resten. Måske er det i virkeligheden bedre, at de står med alt risikoen der. Skal
Skal vi være dem, der monitorerer patienterne? Skal vi selv producere det osv.? Det synes jeg er sådan nogle overvejelser, man kan gøre sig. I Danmark, der er sådan nogle overvejelser, de er sådan mere teoretiske lige i øjeblikket. Der er ligesom nogle akademiske centre, som prøver at gøre det. Altså det i Herlev er jo sådan et klasseeksempel på, hvor meget de har kunne lave derovre inden for immunterapi, og på at indføre en ny behandlingsmetode i Danmark. Man kan også kigge lidt til udlandet, i England blandt andet. Der har de faktisk kigget ud over markedet, og så har de prøvet at sætte nogle centre op, som alle sammen spiller ind i at prøve at gøre, at de her genterapier og avancerede medicinske terapier, de er lettere tilgængelige. Og deres approach er sådan set, at de stiller ressourcer til produktion af dels af virus og af de produkter, der skal gå ind i virusen, og så stiller de faciliteter til produktion af selve de cellulære produkter og de kvalitetskontrolsteps, der er i det er man fælles om at lave, og så er det sådan set op til forskerne og lægerne ligesom at byde ind med trials i det setup, og det synes jeg virker som en enormt spændende måde at gøre det på. Det er faktisk den nationale sådan blodenheder i England, der står for det, og som er fælles om at lave det. Det synes jeg er en enormt spændende måde at ligesom at have et partnerskab på, som kan dels understøtter det jo, at læger og forskere selv kan gå i gang med at lave de her trials her, men det understøtter sådan set også, at hvis man som et lille startup skal have lavet, et lille firma skal have lavet nogle af de her ting her, jamen så kan du sådan set få lavet det i et setup, hvor at du ikke selv skal ud og investere i de her dyre faciliteter her. Det er sådan noget, der jeg tror hjælper både patienterne, men det sikrer måske også, at der kommer flere nye behandlinger på markedet senere hen. Så nu har jeg allerede talt 1 time og 30 minutter, så det blev lidt længere, end de havde regnet med. Men hvad det hedder, det var sådan set det oplæg, jeg havde tænkt mig at holde. På alle slidesene, der er der ligesom links til de artikler, der er brugt til de forskellige ting, jeg har sagt. Og ellers så skriv en mail eller skriv en kommentar, så skal jeg nok prøve at svare på det, hvis I har nogle spørgsmål. Tak, hej.